Man kan være dygtig på universitetet, når man fordyber sig og bliver et med sit fag. Det er rimelig bladet, når folk de gør det og bare bliver en medicinstuderende eller bliver en historiker. Når man studerer på universitetet og skal være dygtig på universitetet, så er det enormt vigtigt, at man kan acceptere, at andre ved ting, man ikke selv ved, og man kan lære af dem. Dygtig i kort træk er, at man er flittig på de rigtige tidspunkter, man kan koncentrere sig, samtidig med, at man også giver plads til, at man har det sjovt.